hvor du kan. Wunderhits. Det er sådan lidt danstopagtigt. Man skal ikke umiddelbart tro, at der var særlig mange unge mennesker, der gik og larmede sådan her danstopmusik. Men forleden dag, der mødte jeg 4-5 dejlige, friske fyre, kalder selv for Vandis, som faktisk laver deres egne danstopnumre. Prøv lige at se med her. Det er jul, det er stress, der er helt vildt mange mennesker. Men lige heroppe i Sallings Bistro, der sidder der en gruppe, der kalder selv for Vandis. De har lavet en juledanstopsang. Det skal jeg op og snakke lidt med mig om. Sid lige heroppe. Så har jeg været heldig at fange Vandis på hjemmebane. Sallings dejlige bistro her. Hvordan går det med? Jo, det går meget godt. Juletid. Vi skal have købt en masse. Men er det ikke, altså helt ærligt, sådan lidt mærkeligt, det her i går at foretage? Nej, det synes jeg da ikke. Det synes jeg da ikke, det er. Jeg synes, at det er god musik, og det er dejligt melodisk, og det kan alle lytte til, og det er jo rart at lave noget, som ens bedstemor også gider at lytte på, og ja. Det er en musikgenre, som virkelig kan skabe glæde, også hos unge mennesker. Jamen, det er noget med, det der med at gøre andre folk glade, det kan vi altid godt lide. Ikke så mange unge mennesker, der spiller dans. Hvorfor tror jeg ikke, der er det? Ja, jeg tror, altså det er nok det med den manglende stuerenhed, at det er ikke noget, som man ser op til stadigvæk. Desværre, må vi sige. Men jeg tror, det bliver stort. Jeg har indtryk af, at det er noget, der godt kunne hen og blive stort her i det nye årtusind. Jeg tror, det er det nye årtusinds musik, om jeg så må sige. Ja. Som vi til stuen bringer med julehjerter, sølv og flag, hvor hun det og kræg med klokkering. Ja, der er mange mennesker, må man nok sige. Det lød meget godt alle sammen, men nu, der tager jeg ud til mesteren. Kære lille mormor. Hej Ria. Hej. Hej. Jo, velkommen. Tak. Kan jeg komme indenfor? Jeg har lige noget musik, vi skal lytte til. Ja. Du er den perfekte mand til at give gode råd til Vandis. Nogle drenge har været oppe på besøg. Snak lidt med. De har noget danstopmusik. Jeg synes lige, du skal høre det og komme med din mening om det. Hvor gammel er de? De er en par 20 år, eller sådan 22-23 år. Og det er ikke noget musik, de normalt laver? Nej, men det er noget, de går og hygger sig lidt med, og hvis vi lige hører, om du synes, der er nogle muligheder i det. Ja. Altså, de er en fem gutter der. Ja, men vi kan lige prøve at sætte den i her, så. Det er en meget ørefaldende melodi, og det mener jeg virkelig. Ja. Og hvis den lige fik noget mere, hvis den blev mixet sådan med lidt mere power og på, det skulle de få gjort. Så ville den gå hen og garanteret og blive en hitter. Og hvis ikke de gør det, så vil jeg godt have melodien. I og med, at de har lavet musikken selv, og de har lavet melodien, og de har lavet teksten til også, så synes jeg, det er utroligt flot, og det mener jeg.